Nå, Emil, du har været på studietur i Krakow. Har det været fedt? Det har været rigtig fedt. Hvad overraskede dig mest ved Polen, da du kom derned? Det er et godt spørgsmål. Jeg blev egentlig ikke så overrasket, vil jeg sige. Ikke så overrasket? Nej, jeg havde ikke rigtig sat mig nogen forventninger. Det er nok meget smart. Hvad var det fedeste dernede? Jamen altså, det var jo nogle af de kulturelle oplevelser. Det var super fede, og så selvfølgelig det sociale. Hvad vil du druk? Det har der ikke været noget af endnu. Nå, det tror jeg ikke på. Det ved jeg er rigtigt. Hvad sagde du, Mikkel? Hvad var højdepunkterne dernede? Og se en vaske brosten. Se en vaske brosten. Det har jeg aldrig set før. Det er rigtig nok. Var ting billige dernede? Jo, sammenlignet med de danske priser, så var det, men i forhold til den opførsel, som vi havde, så kunne vi nok godt have gjort det billigere for os selv. Ja. Det er lige mig. Nogen, der har nogle spørgsmål? Gå bare noget med. Der vil være godt. Michael? Nej, det er fint nok. Tak for det.